4. januar 2020. Vi er taget på riffeljagt i dag, for at se om vi kan finde lige at få skudt et stort vildt, måske et dobbelt. Det er en perfekt solskinsvejr. Nå, det er en smule for meget blæst. Det er behageligt for mig. Jeg satser selvfølgelig på, at dyrene er lige glade. Desværre lige ind ved naboen. Thank you.
så er du sgu kød til boksen. Fantastisk kød. Vi snakker døjspidsjort, altså døjhjortspidsjort. Og jeg har endnu ikke smagt det, jeg har kun skudt 3 kalve. Men det skulle være det bedste kød, man kunne købe. Man kan sige, det var måske ikke nødvendigt at give den 2 skud. Men i og med, at jeg ikke vil give den chancen for at gå ind til naboen igen. Vi kender naboen, det er slet ikke nær det. Men jeg skulle bare ikke risikere, at den løber nogen steder. Så. Mit blot 4. stykke dobbelt i min sæson, som jeg er. Og alle 4, de har skudt med det her fantastisk stykke værktøj. Jeg blaser A93 med en rigtig fin Swarovski kikkert. Det spiller sgu bare. Så afstanden dernede til er vel omkring 140 meter, så det er ikke fordi det var så svært at skudde, men det spiller max. Nå. Må jeg hellere prøve at gå ned og kigge på dyret. Nu er det bare det. Nu skal den slæve sikleren op til bilen, og der er sgu langt. Men jeg går derned og kigger. Det er altid lidt specielt sådan at gå ned til et stykke vildt, man lige har skudt. Specielt når vi er oppe i den størrelse her. Det rører bare et eller andet i en. At det her prægtige dyr gik her altså, og spist. Og faktisk bare havde det rigtig godt. Og man så står deroppe. Jeg vil ikke sige koldblodigt, men man står der, man er alligevel opsat på det. Og klar og afsikre riflen og venter på, at den står helt perfekt. Og så trykker man af. Og adrenalinen den pumper. Og det er også godt, den gør det, for hvis ikke den gjorde det, så tror jeg sgu ikke, man så skulle man sgu nok bare lade være. Men så kommer man ned her, og man kan stå og se derfra af. Hvordan er det sidste liv, det forlader den. Og så kommer man ned, og så ligger der sådan et stort, prægtigt dyr, som der gør her. Den kommer til at fylde godt i fryseren, og den kommer til at gøre mange mennesker glade. Specielt mig, men også min kæreste og vores venner, som vi jo samtidig har på besøg til grillaften. Det var sgu godt, det her. Det er ikke så tit, at vi har dem for her. De går mere ind i skoven og kommer ikke så meget. Det gør de, men de er mest om natten, at de er ude her. Det er jo et fantastisk stykke vildt. Det man kan se her, og som man nok kunne se på videoen, det er, at første skuddet sidder herop, og det stod med blod, det kunne jeg jo se igennem sigtekikkerten. Men da den ikke laser, og den stod så tæt på naboskæld, som jeg gjorde, så gav den et skud til. Men det gik stærkt, og det kan jeg se, der har jeg ramt hernede på forborgen. Deropfra.